Hej Henriette. Hvad er det, du har der? Det er der natur. Natur? Jeg synes mest af alt, det ligner et syltetøjsglas. Ja, okay, måske ikke natur, men du ved, det er et lille udsnit, så vi kan se, hvordan det fungerer. Så inde i vores glas her, der har vi en masse fødekæder og alt muligt forskelligt lækkert, så man også kan se lidt på biodiversitet. Og så er det jo egentlig også meningen, at hvis vi forstår naturen lidt bedre, så kan det være, at vi også bliver bedre til at passe på den. Okay, det er altså ret fedt. Så du har faktisk bygget sådan et lille terrarie med sit eget mini-økosystem indeni? Ja. Ej, det vil jeg altså også gerne prøve. Tror du ikke, du kan vise mig og seerne derhjemme, hvordan man laver sådan et? Helt klart. Det er faktisk super nemt. Så skal vi ikke bare gå en tur i skoven? Jo, lad os gøre det. Så Andreas, så er vi simpelthen ude i naturen, og så skal vi altså samle nogle ting. Det skal vi, men må man egentlig godt bare samle ting ude i naturen? Ja, det må man faktisk godt. Man må samle det, der svarer til en hat i størrelse. En hat? Ja. Er det sådan, at man må have det med hjem? Lige præcis. Fedt. Det er det nemlig. Okay. Yes. Ja. Fedt. Lad os gå i gang med at finde det. Yes. Henriette, hvad med sådan en her gammel træstup her? Fordi jeg tænker, når jeg har været i skoven, så plejer der at være mega mange ting under den her. Jamen, vil vi prøve at kigge? ja, skal vi ikke det? Nej! Der er der et eller andet der. Er der ikke? Der ligger der en lille bitte... En lille orm. Kunne det være en regnorm, det der? Det ved jeg faktisk ikke. Og så er der også, synes jeg så en bænkebid lige før, der er der en her. Vi finder ofte mange dyr under sådan nogle døde grene og træstubbe. Og det er altså fordi, at de er i gang med at nedbryde alt det her plantemateriale. Så det her, det er bare mad for dem. Alt det døde, det bliver til liv igen. Den her er levende, den der. Den er ret det flot. Mega flot. Henriette, jeg kan se, at du også har fundet en bænkebider. Det har Er de jeg. også en god del af økosystemet, vi har her? Ja, de kan sagtens være med os. Den her, det er nu blevet min bedste ven, vil jeg sige i hvert Det fald. kan jeg godt se. Ja, prøv lige at se, hvor mange bænkebider der er nu. Men tror du ikke, det ville være et problem, hvis vi tog for mange bænkebider med hjem? Jo, altså vi skal jo sørge for, at der stadig er balance i vores økosystem. Så hvis der lige pludselig kommer alt for mange bænkebider eller alt for mange en eller anden art, så kan de lige pludselig overtage økosystemet, og så er det ude af balance. Og det er også derfor, vi gerne vil have en masse forskelligt. Det øger nemlig biodiversiteten. Og det er det, der sørger for, at et økosystem kan klare, at der lige pludselig kommer alt muligt, som angriber det. Så vi må ikke have for mange bænkebider, Okay, men et par stykker er meget godt. Ja. Så har vi altså en rigtig god fangst til at bygge vores økosystem, Henriette. Ja, det synes jeg. Der er meget lækkert dernede. Jeg fandt især lige den her til sidst. Sådan et godt stykke bark til at have liggende ovenpå. Det tror jeg virker Ret rigtig, så rigtig flot. godt. Det ser jo godt ud. Ja, så skal vi jo bare tilbage. Ja, så skal vi simpelthen bygge det. Ja. Du virker som om, du har hænderne fulde. fulde. Teleportere for os. Så er vi tilbage med alle de ting, vi fik samlet ud i skoven. Henriette. Yes. Så er det der byggetid. Så skal vi have lavet vores eget mini-økosystem. Så vi fjerner lige den her, ikke? Jo. Vi skal have valgt et glas, som vi gerne vil starte i. Ja. Du har taget nogle med. Vi har simpelthen 2 muligheder her. Hvilket synes du? Jeg tænker, vi tager det store. God idé, god idé. Tak. Start med de største sten, og så tager vi mindre og mindre sten ovenpå. Og hvorfor er det, at vi skal starte med at lægge det her lag med sten? Jo, det er fordi, vi skal have noget dræn, så noget vandet kan bevæge sig hurtigt ned igennem. Og det er altså fordi, vi vil helst ikke have, at det bliver for fugtigt dernede. Det kan planterne ikke lide, og det kan dyrene heller ikke. Der er også lidt sten her. Lidt grus. Også meget godt. Så vi skal ligesom have sådan et lag mellem jorden og de helt store sten. Lige præcis. Skal vi se, at alle de små sten, de kan lade sig ned i mellemrummet, ikke? Mhm. Så skal vi have noget jord. Ja, vi samlede jo en masse jord her, og Skal der skal vi lægge et godt lag ovenpå her. Men det er jo noget med, at der faktisk, altså, vi samlede jo nogle bænkebider derude, men der må vel også være en masse små organismer i det her jord, er der ikke? Det er der helt klart. Allerede nu får vi en masse liv ned i vores syltetøjsglas. Nej, hvor fedt. Er det et fint lag, vi har her? Jeg synes, det ser meget Det er godt en fin ud. jordbund. Bum. Nu skal vi så have lavet selve skovbunden. Ja. Så det, der ligger helt øverst, som er alle de døde blade, og sådan, vi kan også begynde at plante nogle af vores planter og sådan lidt. Det vil jeg gerne. Så alle de ting, der begynder at blive nedbrudt, som skaber nye næringsstoffer til alt det levende. Skal vi prøve at se, om vi kan grave dem her Ja. ned? Der er et meget, meget flot rodnet her. Hi. Sådan der. Ser det godt ud? Mega godt, Andreas. Det her mos, vi fandt, skulle vi ikke også lave et lille hjørne, hvor vi kunne have det med ned? Det vil være ret godt, tror jeg.
Måske skal vi faktisk have en lille smule blade nedenunder, fordi mossen lever af også at nedbryde andre ting. Ja. Skal vi så lægge sådan et lille lag her? Det ser godt ud. Ja. Smukt. Lidt grene også måske. Nogle grene? Ja. Så har bænkebiderne nemlig et sted at gemme sig. Vil du have sådan en, der stikker lidt op? Ja, ligesom den anden der. Det så ret godt ud. Det kunne se ret sejt ud. Så har de også lidt at kravle på. Ja. Vi har jo nok allerede også fået nogle af de der regnorme med og sådan noget, men vi havde fundet en af bænkebiderne, ikke? Var det ikke sådan? Vi havde en lille kasse her, hvor vi har taget det her mega flotte stykke træ, og så sidder bænkebideren faktisk lige her og hygger sig. Den synes jeg bare, at han skal ned i sit nye hjem her. Sådan så der. Er der i hvert fald en beboer, som vi kan se. Der er nok mere end det, det tror jeg, vi kan være ret sikre på. Hvad skal vi så ellers ned i? Vi er faktisk færdige med at putte ting ned i. Nu skal vi lugte, men der er lige et problem jo. Det regner jo ikke ned i sådan et glas. Nej. Vi har jo talt meget om, at tingene skal være fugtige, og at vi havde lavet vores dræn her, så noget ikke blev for fugtigt. Men det kræver jo, at der er noget vand, så egentlig så skal vi også. Og det er jo fordi, både planterne og dyrene, de har brug for vand. Det har det nemlig. Ja. Klar, så vi tænker, at jeg tager bare lige et par sprays. Det synes jeg så ret godt. Kan man komme for meget vand i? Ja, det kan man godt. Ja, okay. så vi er lige lidt på pas lige, ja. Så vi kan se, der ligger altså fugt nu på bladene og sådan noget, ikke? Og man kan vel altid, når man har den derhjemme og bygger den selv, så kan man justere lidt. Og hvis man kan se, at den mangler noget vand, så kan man ændre på det. Ja, men i princippet, så kan vi jo faktisk lade den være nu, når vi lukker den. Og så skal vi aldrig nogensinde røre ved den igen? Nej, fordi vandet går simpelthen i kredsløb. Så lige nu, så er det jo flydende, men som det står i glasset, så løbende, så vil det fordampe og kondensere. Lidt ligesom med skyerne. Vi vil ikke kunne se skyerne, men på glaskanten i stedet for. Og så vil det ligesom blive ved med at køre rundt, så det vil fordampe, og det vil blive flydende, og det vil fordampe, og det vil blive flydende. Og så skal vi jo stille den et sted, hvor det kan få lys, fordi planterne især skal jo bruge lys. Hvad er det, de bruger lys til, Henriette? De laver jo fotosyntese. Det er jo sådan, de vokser, så det er ret vigtigt. Det er sådan, så planterne kan lave ilt, og så kan de her bænkebider og regnorme og de andre dyr, vi har dernede, jo bruge den her ilt til så også at leve. Så det er sådan, vi får lavet den her cyklus. Men de laver CO2 til planterne, som så laver oxygen til dem. Og planterne bruger det jo også selv, når de skal trække vejret om natten. Så smart. Ikke sådan i vindueskarmen. Nej. Så bliver de altså stegt. For det er jo lidt ligesom et drivhus, det her. Så hvis der kommer rigtig meget varme på, så bliver det ekstra varmt inde i glasset. Så vi skal altså finde et sted, hvor det står lige lidt væk fra vinduet måske. Lige præcis. Ja. Fedt. Vil det så betyde, at nu har vi lukket den her af, og så vil den altså bare kunne stå og klare sig selv i evig tid? Altså ideelt set, ja. Fordi at hernede skulle vi gerne have sat alt, alle organismerne skulle bruge. Men vi kan jo have ramt lidt skævt på balancen. Altså da vi var ude i skoven, så prøvede vi jo at finde så meget forskelligt som muligt, ikke? Ja. Og det er jo derfor, at biodiversitet, det er super vigtigt, det her med, at vi har meget forskelligt. Det er jo så, at hvis der er et eller andet, der er lidt i ubalance, så er der noget andet, der kan tage over. Så går økosystemet ikke i udu så hurtigt. Og det er jo sådan set det samme som ude i virkeligheden. Vores lille naturbid er jo det samme som ude i den rigtige natur. Okay. Så med rigtig mange forskellige arter, så kan vi altså sørge for, at det hele bliver i balance så lang tid som muligt. Hvis vi nu har ramt lidt skævt, så kan vi jo lige åbne og se, om vi kan rette det. Ja. Henriette, det her det er altså mega fedt, at vi kan have vores egen lille natur her, sådan så vi faktisk kan forstå, hvordan naturen fungerer. Det er ret fedt, ikke? Også fordi, at den danske natur er jo faktisk under pres. Så det er ret vigtigt, at vi forstår, hvordan den fungerer. Der er sådan 2.000 planter og dyr og svampe er faktisk truet i Danmark. Så vi er nødt til at passe på naturen. Ja. Men det kan man jo heldigvis lære meget, meget mere om i vores nye udstilling herude på Experimentarium, hvor man blandt andet kan få lov til at prøve at være et insekt i VR. Så kan man simpelthen sidde der med sådan nogle briller på og flyve rundt, som om man var en sommerfugl eller en humlebi. Og man kan også tage vores biodiversitetsquiz, hvor man kommer lidt rundt og ser, hvordan biodiversiteten er de forskellige steder i Danmark. Og meget, meget mere. Det var altså mega fedt at bygge det her mini-økosystem med dig, Henriette. Og vi vil også rigtig meget se frem til alle de mini-økosystemer, I får bygget derhjemme, som I meget gerne må sende til os, enten på vores Instagram eller på vores mail. Og så glæder vi os virkelig til at se, hvad I kan få lavet ud af jeres natur. Ja, så håber vi egentlig bare, at I vil like og subscribe, hvis I har lyst til at se flere gode videoer om videnskab og ting, man kan lave derhjemme, som den her. Jeg tænker, vi siger tak for i dag. Tak for i dag. Hej hej.